Jeg hedder Sune Wesel. I 2015 stiftede jeg Grace Public Affairs, og i dag er vi tæt på 40 rådgivere og konsulenter, der hver dag arbejder med politik og interessevaretagelse. Der har i de seneste år været en efterspørgsel på, at vi som branche åbner mere op, at vi inviterer ind i maskinrummet. I anledning af Graces 10-års fødselsdag har jeg derfor inviteret en række dygtige og vidende gæster til samtaler om nogle af de temaer, der fylder i og omkring PA-branchen. I dag taler jeg med Steffen Damsgaard om, hvad det er, vi ikke forstår inde i byerne. Vi taler om land og by, om politiske konfliktlinjer, hvordan storbypolitik påvirker beslutninger, og hvordan man bygger et Danmark, der hænger sammen, også i public affairs. Og det er der faktisk overvejende stor lydhørhed over. Der er også nogen, der måske synes, det er lidt en underlig forslag, men alligevel synes, der er måske noget ræson i det alligevel. Tak, Steffen, fordi du ville komme. Vi sidder på restaurant 1899 på Kultorvet i København, og jeg har inviteret dig til en samtale, fordi Grace fylder 10 år. Så vi prøver lidt at bore i, hvad temaerne er i public affairs, og hvad for store dagsordner der har været. Og du er formand for landdistrikterne? Ja. Hvordan har landdistriktsdagsordenen udviklet sig de sidste 15-20 år? Jamen, landdistriktsdagsordenen, den har udviklet sig meget. Hvis vi ser på nogle begreber som urbanisering, så var det jo ikke noget, man talte så meget om for 20 år siden, men i dag så er det jo højaktuelt, og vi ser jo også i den netop afsluttede kommunalvalgkamp og regionalvalgkamp, at der havde man jo også temaer fremme, som er der steder, der er under afvikling og befolkningsforskydninger rundt i landet. Så det er et ord, der fylder mere. Men hvis vi også kigger, hvad er der sket igennem de 20 år, og noget, som har haft stor betydning for udviklingen i landet, så kommer vi jo naturligt til også at tale om både finanskrisen og også kommunalreformen, som jo lå der i 2007 og 2008, som hver især har haft betydning for udviklingen i landet og for landdistrikterne, og også haft en betydning i, at de begge to foregik nogenlunde samtidig. Så den udvikling, der kommer der i 7 og 8, der starter noget, der begynder at skabe en dagsorden. Landdistrikt, land mod by, eller hvad man nu skal kalde det, land og by. Hvad er det konkret, der sker? Altså, hvad er det på niveauet, på landdistriktsniveau, man oplever? Jamen, hvis vi tager det helt konkret, kommunalreformen, den betød jo egentlig, at amterne blev nedlagt, og så blev der jo 5 regioner, så nogle af de ting, der lå i amterne, var lige pludselig lidt længere væk. Men det var jo også kommunalreformen, som betød, at 275 kommuner blev til 98 kommuner, så nogle steder, hvor det var 2, 3, 4, 5 kommuner, der blev lagt sammen til én kommune, og der oplevede man måske ikke lige 1. januar 2007, men kort tid efter, at så var der rådhus, der lukkede, der var skoler, der lukkede, daginstitutioner, der lukkede, biblioteker i nogle af de små byer, der tidligere har været, man kan sige, kommunehovedsteder. Ja. Så man oplevede jo, at servicefunktionerne rykkede lidt længere væk, og der var nogle lokale arbejdspladser, nogle lokale funktioner, der også rykkede længere væk. Så det havde en betydning, og samtidig så kom der jo så også finanskrisen, som jo betød, at der var virksomheder, der lige pludselig ikke kunne sælge deres varer, og der var arbejdspladser, der blev nedlagt, der var virksomheder, der gik konkurs, finansieringen og de finansielle markeder, i og med, at det var en finanskrise, men det blev lige pludselig også svært at få finansiering til bolig og til virksomheder. Og den, man kan sige, den kolde tid, hvor det frøs til, også på den finansielle marked, samtidig med, at vi havde kommunalreformen, det har virkelig haft stor påvirkning af lokalsamfundene, og ikke mindst i landkommunerne og i land- og yderkommunerne, der har det haft stor betydning, både på arbejdspladser. Er det, fordi folk flytter med? Så når daginstitutioner, skoler og rådhuse lukker, flytter folk så med i sådan en urbaniseringstrend helt konkret, eller hvad har I oplevet, der sker? Vi oplever mere, at de personer, der ellers, og familier, der ellers vil flytte til, vælger måske at flytte til en lidt større by, og lige knap så langt ud i den lille landsby, eller det, der tidligere var en kommune, hovedstad. Og så vælger man måske centerbyen i kommunen, den nye hovedby i kommunen, eller nabokommunen.
i forhold til, at man måske rykker tilbage efter en uddannelse, eller når man nu skal bosætte sig og stifte familie. Samtidig så var der jo arbejdspladser, der forsvandt, så der var jo decideret nogen, der rykkede væk fra lokalområderne for at finde et arbejde og bo mere centralt, så at man lettere kunne pendle eller køre til en større arbejdsmarked. Ja. Så det var både, at der var færre, der flyttede tilbage, og så oplevede man også, at der var nogen, der rykkede væk fra områderne, simpelthen fordi arbejdspladserne forsvandt. Og hvad så med lydhørheden for det her? Når du kommer ind på Christiansborg, hvornår begynder man ligesom at fange dagsordenen, og hvordan fanger man den? Temaet land-by, hvordan bliver det et tema? Ja, men man fanger den jo godt, at der allerede begynder at ske noget ret kort tid efter finanskrisen, hvor politikerne også lidt rødvilde prøver at selvfølgelig at sige, hvad er det nu, vi skal til? Vi skal selvfølgelig satse på arbejdspladser, vi skal satse på, at der kan skabes en ny udvikling, og at det er godt at bo lokalt. Så derfor bliver finanskrisen i talesat. Men det er jo ikke sådan, at man kommer med en lang palette af løsninger lige allerede i 9 og 10, mens finanskrisen stadigvæk buldrer afsted. Hvor der jo også er nogle overordnede strukturer i vores samfund, hvor man mere tænker på, hvordan kan vi få dæmpet de effekter, pengeinstitutter, der går ned. I øvrigt ikke, fordi de tager penge i landdistrikterne, selvom der er nogen, der har prøvet at tegne den dagsorden. Det var jo på de store developerprojekter i hovedstaden og andre steder. Ja. Så det der med at få ro på den finansielle marked, ro på realkreditten, ro på fyldt mere, end det var lige landdistriktsdelen dengang. Men der var jo også en politisk spor, som blev tydeligere alligevel på den måde, at da vi så både kommunalreformen og finanskrisen, så havde vi jo tilbage i, jeg tror det var 2009, visionsseminar omkring, hvordan får vi den politiske dagsorden, hvordan får vi gjort den tydeligere, og hvordan får vi bragt os selv og andre aktører, og også lokalsamfund, borgernes perspektiv tættere ind på politikernes bord. Det var jo der, hvor vi så nedsatte et køkkenbordsudvalg, som både havde Anne Matthiesen, som vi kender som folketingsmedlem i dag, og Folketingets tidligere formand, og borgmester og andre, inden til at komme med nogle input til, kunne man lave en anden udvalgsstruktur i Folketinget, som gjorde, at der var et mere naturligt sted. Så som NGO sætter jeg simpelthen ned ved et køkkenbord og siger, vi er nødt til at have fokus på det her tema, Folketinget skal organiseres anderledes. Ja. Vi skal have en tydeligere sted at adressere problemstillingerne. Og vi når frem til 2 sider skriv i det køkkenbordsudvalg, som jeg så som formand i Fællesrådet tager ind til partileder og gruppeformand, og fremlægger, at vi synes, der skal være et udvalg for landdistrikter og regional udvikling, som vi kalder det. Og det er der faktisk overvejende stor lydhørhed over. Der er også nogen, der måske synes, det er lidt en underlig forslag, men alligevel synes, der er måske noget ræson i det alligevel. Så efter vi har lavet det turné, og man skal til at tegne udvalgsstrukturerne forud for folketingsvalget i 2011, så ender det jo med, at man sidder og skal beslutte den nye udvalgsstruktur, og så bliver udvalget for landdistrikter og øer som stående udvalg med fuld besætning og med ordfører og et ophæng til et ressortministerium bliver født. Det bliver som sagt udvalg for landdistrikter og øer, og som det er i hver politisk situation, så er det vist en studehandel, så andre vil have et ligestillingsudvalg, og så kommer det frem. Tillykke med det. Ja, tak. Tak. Det er en flot sejr. Og tillykke med de 10 års jubilæum. Jo, tak. Så det tema, der hedder land og by, og den interessevaretagelse, I har foretaget, kan du gøre det konkret for mig? Altså, hvad er det så, der bliver interessevaretagelsesgenstanden? Det er jo fantastisk at få et udvalg derinde, men hvor er det i hverdagen, at der er behov for at tage fat i politikerne og sige, hey, her sker noget helt konkret, hvor vi har brug for, at I ændrer jeres politiske beslutning, eller I har fokus på landdistrikterne? Jamen, det er jo klart, at den situation, der opstår, når der nu kommer et nyt udvalg, hvor der jo så også er ordfører, og hver gang du har et udvalg og et ordførerskab og et politikområde, der er hængt op i et ministerium, så er det også naturligt, at man begynder at blive mere politikformulerende som politiker på Christiansborg,
Og igen, det her det er jo kort tid efter de strukturer, som er i opbrud med finanskrise og kommunalreform. Så er det jo klart, at vi henvender os til de ordfører og de politikere, selvfølgelig også ordfører på andre politikområder for landdistriktsudvikling og udvikling i hele landet. Det er jo egentlig en vifte af politikområder. Man kan ikke sige, at du bare hiver i et håndtag, så har vi løst alle problemstillinger. Det er jo en samspil af lang række tiltag, og nogle gange i sammenhæng med hinanden, der skal til, hvis der skal skabes udvikling. Så det kan jo være vigtigt, at man har en god digital infrastruktur med lynhurtige bredbåndsforbindelser, at man har god mobildækning, lige så vel som infrastrukturområder som veje, at det også er noget, der er prioriteret, det overordnede vejnet. Og den kollektive transport vil man satse på, at kommunerne har økonomi til at kan levere en god bustransport, eller hvordan man nu strikker det sammen. Så det er jo noget, vi har prøvet at påvirke, men også uddannelsesmuligheder, adgang til finansiering, og kan få finansieret en bolig. Noget så simpelt som det, som jo er en stor problemstilling rundt omkring i landet. Udflytning af statslige arbejdspladser? Lige præcis. Det er jo en af de områder, som fylder rigtig meget for os i årene op til valget i 2015. Der havde man jo haft den første periode med udvalget for landdistrikter og øer, og der kom jo faktisk også en landdistriktsminister, der dog ikke havde et bredt ressortområde, men det var med i et ministeriets navn. Og det forstærkede man jo så i 2015 efter valget, hvor der blev en erhvervs- og vækstministerium, hvor landdistriktsområdet blev hængt op i. Og det var jo der udflytningsreformen kom, og det kæmpede vi jo op til det valg og holdt fast som en af de få organisationer, holdt vi fast i, at det var vigtigt, at vi fik skabt en bedre balance og fik udflyttet statslige arbejdspladser. Og det var jo også det, der skete i 2 runder faktisk efter 2015. Men i alle de eksempler, du nævner, der kan jeg jo se brancheforeninger eller andre NGO'er eller virksomheder, som har interesser i at understøtte, at der er et serviceniveau, en bedre dækning og alt muligt andet i landdistrikterne. Hvordan foregår jeres samarbejde med dem? Som landdistriktstalerør, som vi jo tillader os at sige interessevaretager på landdistriktsområdet, så er det jo vigtigt med et samspil med organisationer. Vi har jo i vores medlemskreds jo en række organisationer, som har, man kan sige, enten opgaver eller tiltag, eller hvor landdistrikterne har en betydning for dem. Og det er jo klart, at når vi har de organisationer i vores medlemskreds, så har vi jo en tæt dialog med dem også. Vi har faktisk 55 af landets kommuner i vores medlemskreds i dag, også regioner, og samtidig også et stærkt civilsamfund. Så vi har jo et bredt fundament, men det handler jo ikke kun om vores egen medlemskreds. Det handler selvfølgelig også om andre organisationer, som vi samarbejder med, lytter til, hvad er deres indspil, noget vi kan bruge i forhold til vores politikudvikling. Og selvfølgelig har vi jo også dialog med public affairs branchen, med de virksomheder og de aktører, som I jo også er en del af, for det samspil, der er også vigtigt i forhold til den interessevaretagelse, vi kan lave. Så det er en dialog om de områder, som fylder noget for den enkelte aktør, og vi så tager ind til os og vurderer, hvor meget fylder det i en landdistriktsperspektiv, hvor stærk er landdistriktsdagsordenen på det her område. Og så sker det jo ofte, at vi finder det rigtige niveau, og er det noget, vi vil køre som et spydspidsområde, eller er det noget, vi har en selvstændig indsats på, og hvor tydeligt, hvad skal vi gøre? Er det møder med de enkelte ordfører? Er det noget, der er så vigtigt for os, så vi faktisk laver et udspil? For det er jo også noget af den måde, vi bliver mere tydelige i vores ageren på, det er at lave politiske udspil, for at sikre, at vi bliver mere konkret om, hvad er det for et politisk tiltag, vi ønsker. Er det en lovgivningsændring? Er det en pulje? Hvad er det, der skal ændres? Og det afhænger jo af, hvilket område det er. Går det begge veje? Så når der er nogen, der kommer med infrastruktur eller uddannelse eller finansiering, så kommer de til dig og siger, er der en landdistriktsdagsorden her? Er du interesseret i at tage det synspunkt med, når du turnerer Christiansborg? Går du også den anden vej og siger, hov, hvis vi skal have det her til at virke lokalt, så skal vi jo have fat i dem og dem og dem?
Ja, den går begge veje. Det kommer også an på, at det er en brændende platform, vi står på, hvor der er nogle borgere og nogle lokale, der føler, at det her det er ved fuldstændig at gå i forfald, eller er det mere en fremtidsperspektiv, hvor man kan se, hvis ikke man gør noget i løbet af få år, så forsvinder ugeaviserne for eksempel, som jo også er vigtige i den lokaldemokratiske og den dagsorden, der sættes lokal. Er det sådan, vi skal sikre det med en pulje, for ellers så forsvinder ugeavisen. Hvorimod at borgerperspektiverne er jo tit, hvis ikke du kan få finansieret din bolig, hvis ikke der er en mobilforbindelse, hvis den sidste bus er kørt. Så vi er jo ude og også tage fat, hvis vi kan se, at her er noget, der er udfordret, kan vi jo også tage fat i nogle aktører, eller public affairs området, hvor der er nogle aktører, ligesom jeg selv, som har nogle gode kontakter rundt, og måske også har en dagsorden, man gerne vil være med til at fremme. Så vi rækker ud, men der bliver jo også rakt ud til os. Og så har vi jo de områder, hvor den brændende platform er, hvor det tit er borgerperspektivet, som vi så også får ind. Steffen Damsgaard, formand for Landdistrikterne. Tak for en god samtale.